Hej så sammen, det er Armin her, og i dag vil jeg gerne lige lave en hurtig Minecraft-video, hvor jeg lige viser rundt på de her to tårne, jeg har lavet. Det her det er så klassisk versionen, jeg har lavet. Eller jeg spiller på klassisk versionen, og nu tænker jeg sikkert, hvorfor jeg ikke har købt den rigtige version. Men det er grunden, at jeg går på 3 år på HTX, og jeg vil gerne gå på universitetet. Derfor vil jeg helst også tænke på min økonomi. Men det koster den også sikkert de der 140 kroner eller sådan noget. Men jeg vil gerne helst passe på min økonomi, så jeg ikke køber noget som lige pludselig, fordi jeg har heller ikke så mange penge på min konto. Men jeg har faktisk spillet Minecraft sammen med en ven, altså den der survival mode versionen eller beta versionen, der er så spillet, og jeg kan faktisk varmt anbefale det her spil, fordi at det er meget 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 godt spil. Men i mine øjne så synes jeg nu mere det er et kunstnerisk spil, hvor at man laver ting. For eksempel de her tårn her, eller et eller andet 8-bits spil, eller Mario, eller Pokémon, jeg ved ikke hvad. Altså da jeg så det for første gang, så det virkelig fedt ud, så jeg tænkte, måske det er nok mere til det formål, for mig i hvert fald er det. Men hvis du har både tid og penge til at kunne spille det her spil, så vil jeg faktisk meget varmt anbefale, at du spiller det. Men apropos at spille Minecraft, så er der en anden fyr, som hedder Badean B. han har lavet nogle tutorials på dansk og nogle let's plays på Minecraft, og jeg vil faktisk varmt anbefale, at I ser hans videoer og subscriber til ham, hvis I kan lide den. Fordi at, han har faktisk lavet nogle gode tutorials på det her. Og ja, jeg vil anbefale, at I ser den. Og så, hvad der mere? Oh, ja. Der var grunden til, at jeg kan købe Minecraft. Ja, det har jeg sagt. At jeg går på HTX, og så skal på universitetet. Hvad er der mere? Nå ja, jeg har faktisk kommet med nogle flere detaljer omkring det her med universitet og alt sådan noget her. I en videoblog, jeg vil lave. Og det kommer nok i starten af påskeferien. Så jeg håber, at vi ser med indtil da i hvert fald. Og jeg håber, at I kunne lide de her to tårne, jeg har lavet. I classic versionen. Og som man kan se, så har jeg lavet en lille hytte her, hvor man så kan se ud over havet. Det er nok ikke så meget spændende herude. Men jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, at det ser virkelig fedt ud på den her måde. Altså, man kan se. Jeg synes bare, det ser fedt ud. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror mere, det er designet, der er så meget, som er enkelt i det, men alligevel virkelig flot. Fordi man kan jo skabe det, man vil i det her spil. Ham, der fandt på det her, han må virkelig. Ja, han må være genial, fordi det er jo virkelig et genialt spil, det her. Så jeg kan kun anbefale, at I ser hans Badean B's videoer og subscriber til ham, hvis I vil det. Og jeg håber, at I stadigvæk vil se med på mine videoer. Og ja, det er nok det. Men jeg skal nok lige lave en videoblog på det på et tidspunkt her i starten af påsken. Så vi ses. Peace!